Vi begynder i Hjallerup. Hosta Industries producerer stort set alt til metalindustrien. Der er 44 ansatte i det familiedrevne firma, som næste år kan fejre 40 års jubilæum. Har I lavet nogen, eller hvad? 46. Her er landets største rørlæser. Den kan håndtere emner så store som ingen andre. Vi skal jo være unikke. Vi skal netop være innovative og prøve at gøre en forskel og prøve at være et skridt foran vores konkurrenter. Hosta Industries har maskinparken i orden, og folkene, der kan betjene dem, og virksomheden kan levere alt inden for metalindustrien til alle. Alt inden for pladebearbejdning, det kan vi klare. Det er fordi, vi har fulgt med tiden og investeret i nye maskiner, når der har været behov for det. Hosta lægger ikke skjult på, at man her ikke selv tænker i at udvikle nye produkter. Vi har jo valgt at være en underleverandør til vores kunder, så vi leverer, hvad de beder om. Og samarbejder med dem omkring at få det rigtige produkt ud i den anden ende. Hosta Industries er et familiedrevet firma, og det er anden generation, der nu står i spidsen. Vi er i hvert fald opdraget i firmaet, som man kan sige sådan, og vi har selvfølgelig fået lidt lidt med modermælken. Og den næsten 40 år gamle virksomhed er kendt i hele verden. Vi eksporterer omkring 30% direkte herfra, men altså sådan, samlet set er vores samlede omsætning, så ryger omkring 80% af de emner, vi laver, de ryger til eksport. Hosta er nu med i Tag Fat-konkurrencen og blandt de 3 mest innovative i Brønderslev Kommune. Det er jo fantastisk at være med i sådan en kapløb, også som en nordjysk virksomhed, som der har nogle rigtig gode traditioner. Og uanset hvordan virksomheden klarer sig i den regionale konkurrence, så fortsætter kampen på det globale marked. Vi er nødt til at udvikle os for at kunne være med i forhold til de lavtlønnede lande. Og så er man nødt til ligesom at prøve at lave de investeringer, der skal til. Og det er derfor, at vi gør os ekstraordinære eller unikke.